Men det er jo fordi vi er længere nede, må ikke? Så er der høje mere. Han står bare med hele snuden ind i den der rapsmark. Ikke nævne de der træer. Papa, nogle træer! Er det bare mig, der bliver også i noget grønt kom op i noget? Måske man kan få lov til at røre træstoppen. Ja, så skal det være med fødderne. Ellers så er der nogen, der skal holde dig i benene, mens du prøver. Altså. Jeg vil godt prøve at holde dig i benene. Kan du holde Nille? Ja. Sådan en lille snuk. Ja, ja. En har vel muskler i armen, ikke? En hår. Nej, hvor er den sød. Det er en Det er Det er bare fast. Den løber bare.